Jeg synes, noget af det, som er det fede ved at gå på Børkop, det er, at den undervisning, vi har, det stikker ligesom dybere end andre former for undervisning, man har prøvet at have før. I gymnasiet, der giver man ligesom slip på det, når man går ud af rummet. Hvor her, der hænger det fast, og man det rører en sådan på en anden måde. Det synes jeg er helt vildt fedt. Og fordi at det rører en, det man lærer i undervisningen, så lægger det os op til alle mulige ting, man kan snakke med hinanden om, de andre, som går her, som man måske ikke ellers lige vil komme til at snakke sammen om. Og det gør bare noget helt særligt ved et fællesskab, synes jeg.